vi soldater. Hvem passer på dig? Hun har brug for alle manden. Mens verden er i krig. Han er for dum til krig. Vil hun gøre alt for at beskytte sin søn. Alt hvad du har tænkt og gjort, det handler om Kalle. Hvem passer på dig? Jeg ved, hvad jeg gør. Erna i krig. Biografpremiere 29. oktober. Oplev Erna i krig til halv pris med Biografklub Danmark.